Hej alle sammen og velkommen til den her video på min kanal. Og i dag der skal vi spille Last to Leave the Circle. Og det går ud på, at man ikke må gå ud af den her cirkel. Og så bliver den mindre og mindre. Og så hvis man gør, så dør man, og så er man ude af det hele. Og så handler det om at være den sidste tilbage. Så... Og så skal man bare... Og så er der sådan forskellige minigames og sådan noget. Forskellige maps. Og sådan noget. Så hvis jeg nu går ud af cirklen, når det starter. Ligesom ham der, han står bare derude. Ja. Yeah. Og det er også Mr. Beast, der har lavet den her challenge. Så... jeg håber, jeg vinder. Okay, så parkour. Nå, der. Tænk bare, hvor skal vi parkour henne? Giv mig. Yes. Oh crap. Se, ligesom hende der, hun gik lige ud, så døde hun der. Og på et tidspunkt skal man også prøve at skubbe hinanden ud, tror jeg nok. Og cirklen bliver også mindre og mindre hele tiden. Og jeg tror nok også, det er noget med, at der kommer sådan en pool herinde i midten. Også. Tror jeg nok, jeg har hørt. Fordi det var mine venner, som der lærte mig det her spil også. Okay, yay. Wee. Yes. Wee. Okay, det er lidt kedeligt bare at sidde og hænge her. Inde i et dæk. Det er godt nok kedeligt. Jeg skal på toilet. Gå ud. Og der hæver det der. Hvad er det for en lyd? Jeg vil også have en banan. Hvad er det her? Banana! Au, jeg faldt i min egen banan. Og de der frugter der, de ligner også frugterne fra One Piece. De gør. Jeg sætter mig lige lidt herop. Hvad filen er der galt med min hånd? Sæt min hånd ned. Hvorfor kan jeg ikke sætte min hånd ned? Vi skal parkour igen, det har jeg slet ikke set. Fordi jeg var så koncentreret om at gynge. Flyt dig nu, dig der. Okay. Det var også hans skyld. Nå, jeg skal på toilet. Har været på toilet. Hvad sker der med ham der? Nu er det fiskeskubbetiv. Nej, jeg var så tæt på at ryge ud af ham der. Yes! Jeg nåede lige.
Gider du godt lade være med det der, du gør, så jeg ikke kan sove? Okay. Gider I godt at tie stille, så jeg kan sove? Fordi jeg vil altså meget gerne sove. Hvad er det for en lyd også? Hvad er det for en lyd? Okay, hvad er det der? Hvad er det der? Okay, søn. Nu må jeg lige nødt til at spørge, hvad er det der? Ej! Det mener du ikke, vi skal kæmpe imod en dum frø? Det er så... Bare smæk den grimme frø ting. Den er altså ret grim og tyk. Hvad var det? Hvem er der laver lort? Crap. Godt, det lige noget at komme op. Yes. Det kommer til at tage lang tid, når vi nærmest ikke skader den noget. Så tager den skjoldet på. Hvorfor hører jeg hele tiden nogen, der laver lort? Jeg mister også liv af det. Det er så dumme frø. Yes! Det er den dumme grimme frø. Okay. Der var trampolinen. Okay, jeg vil hellere... Okay, det er dumt, det der. Hvad? Flyt dig! Wee! Crap, jeg har potato. Okay, jeg er bare den, der skynder mig herop. Så at jeg ikke er den, der har den.
Okay, så når slutter det her. Okay, jeg skal ned, fordi jeg skal så meget på toilet. Men I kan også se ude i siden, hvad jeg skal have og sådan noget. Se. Ej, okay, hallo. Så kan jeg godt lige sidde på færdig på toilet. Var der en sovepose til mig? Det her. Lige under teltet. Så holder man camping. Så. Okay, vi er 12 tilbage. Og det kan I se deroppe ved siden af der, hvor tallene er. Det der 11 ud af 27. Det der, hvor der står 11, det er der, hvor vi ser, hvor der er for mange, der er tilbage. Og det er 27. Det er for mange, vi startede til at være med. Okay, kan du godt stoppe med? Hvem er det, der lyser? Er det dig derovre? Allerede dag 3. Hvorfor kommer det der så lyd hele tiden? Okay, nu må vi godt snart få noget at spise. Jeg begynder altså at være rigtig sulten. Jeg vil have noget at spise. Nej, jeg gider ikke at give mine ting væk. Sådan der. Men det er ikke vand, jeg vil have. Jeg vil have noget at spise. Crap, nu cirklen bliver mindre. Ash! Okay, så der døde der en. Okay, 9 tilbage. Okay, det er jo også dumt at gå derned jo. Man kan godt stå sådan hernede i poolen. Okay, godt så. Crap, ikke hot potato igen. Der er lige den, der er gået lidt herop. Så jeg er ikke den, der får den. Yes! Endelig! Endelig fik vi noget at spise. Yes! Hvorfor er der en, der hedder? I skider godt nok sindssygt. Okay. Crap. Jeg blev ramt. Yes. Okay, vi mistede fisken. Okay, så kan vi få noget mere at spise? Jeg begynder at blive meget sulten. Haha, jeg fik ikke til at lægge sig i, eller gå i min banan.
Are you really flat? I fell for that. Seriøst. Jeg falder bare i min banan. Og nu kommer jeg til at sidde fast dernede for evigt. Okay, sovepose. Yes. Okay, kom med en sovepose til mig. Yes. Og mit spøgelse der ligger også og sover samtidig med, at den hører musik. Det er ret mærkeligt. Så kan jeg ikke sove. Og der er min sorte søster. Okay, hun er ikke min søster. Ja. Bliver det snart dag, så vi kan få noget at spise os? Ej, gider du godt lade være, du gør, så vi ikke kan sove. Yes, noget at spise. Der ligger en banan lige der. Allerede dag 4. Oh crap. Jeg hopper bare rundt her. Okay, nu behøver jeg ikke mere. Okay, så. Hvad skal vi så nu? Hvad skal vi så nu? Jeg skal ind og skide. Ikke igen. Jeg løber bare lige herop. Okay, godt så. I skal ikke tro... Okay, nu kan jeg godt komme ned igen. Okay, må vi få noget at spise snart? Okay, hvad var det for en lyd? Okay, så. Kun 7 tilbage. Altså. Yes, pizza. Det var godt, at vi fik noget at spise der. Oh crap. Okay, 6 tilbage nu. Så. Du må stå op på dit hoved. Tak.
Hvor filen kom den fra? Og hvad var det overhovedet? Okay, det kunne være fedt, hvis I gerne skulle spole tilbage, og så kunne I se, hvad det var. De stod bare lige klar der. Au, au, au. Okay, så please, vi kan få noget at spise snart. Fordi jeg vil virkelig gerne have noget at spise. Yes! Okay, kom med en sup. Okay, den spurgte lige fjæset på mig. Okay, 5 tilbage. Men i virkeligheden er vi kun 4, fordi den tæller også mig med. Men 4 andre tilbage. Så det går godt indtil videre. Det gør. Så jeg vil anbefale dig at lægge dig ned og sove. Og det vil jeg anbefale dig ikke at gøre, fordi så kan jeg vinde, og det vil jeg gerne. Okay, så er det snart dag. Jeg vil snart gerne have noget at spise. Kan du gerne lige lade være med at prøve? Jeg prøver at sove. Okay så. Nu vil jeg gerne have noget at spise, og det vil jeg nu. Og nu lader du os få noget at spise. Oh crap, ikke hot potato. Hot potato. Hot, den starter ikke med at være med mig. Okay, godt så. 3 andre tilbage nu. Okay, så. Okay, jeg har 1 vandflaske for meget. Ja. Så tager jeg lige 1 til. Oh crap, oh crap, oh crap. Ja! Gå væk! Jeg skal have noget at spise virkelig snart. Snart. Giv os snart noget mad. Jeg er sindssygt sulten. Jeg gider ikke mere kæmperi. Okay, 2 andre tilbage. Okay, så nu skal jeg snart have noget mad. Snart. Nu vil jeg have noget mad. Nu. Oh crap. Yes, noget at spise. Okay, vi er kun 1 tilbage. Der er kun 1 tilbage, og det er ham der. Yes, jeg vandt! Yes! Sådan! Ja, jeg tror bare, jeg vil slutte den her video af.
Og vi ses måske i den næste video. Hej!